Han er så glad for julegrød. Det er hans bedste mad. Men rundt omkring ham, der står alle de små rotter. Og de skotter, og de skotter. De vil så gerne have lidt julegodter. Og de danser rundt i ringen. Danse, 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 danse. Og de danser rundt i ringen. Men nissefar, han truer dem med sin store ske. Vil I nu se at komme væk? For jeg vil have min julegrød i rød og fred. Og ingen vil jeg dele af det. Men rotterne, de bliver flere og flere, og de hopper, og de danser, og de svinser, og de svanser. De kigger efter grøden, og de stanser, og de danser om næsten rundt i ringen. Men ham nissefar, han er en lille hissig krop, og med sin krop, han gør et hop. Han henter katten, hvis de ikke holder der. Når katten kommer, så skal det nok blive stoppet. Alle rotterne, de bliver så bange, så bange, så bange. Så bange bliver de. De vender sig og danser nogle gange, for de er meget, meget bange. Og 1, 2, 3, så skulle de gerne være væk. Det lykkedes så ikke helt at få rotterne væk. Måske du skal tro dem lidt mere, nissefar. Tro dem så. Ud med dem. Og det var dagens juleeventyr. Tusind tak til nissefar og alle